Forsøg på at forhandle fred sluttede i væbnet oprør. Forsøg på at forhandle fred sluttede i væbnet oprør. Hun dedikerede sit liv til at fremme årsagen til verdensfreden. Hun dedikerede sit liv til at fremme årsagen til verdensfreden. De havde til hensigt at fremme deres mål. De havde til hensigt at fremme deres mål. Jeg har til hensigt at overraske min modstander. Jeg har til hensigt at overraske min modstander. Hun havde en bestemt fordel i forhold til sin modstander. Hun havde en bestemt fordel i forhold til sin modstander. Du har fordelen i erfaring. Du har fordelen i erfaring. Behændighed kommer af erfaring. Behændighed kommer af erfaring. Alkohol forringer behændighed. Alkohol forringer behændighed. Træthed kan alvorligt forringe din evne til at køre. Træthed kan alvorligt forringe din evne til at køre. Tag ikke tingene så alvorligt. Tag ikke tingene så alvorligt.